Mit navn er Marianne, og jeg er med på det danske ungdomslandshold. Det var en befrielse og en stor glæde på samme tid, fordi det er noget, jeg havde gået længe på og håbet på, og håbet på, at jeg fik det der svar. Så snart, at når jeg fandt ud af, at der var et landshold, og de kunne tage til EM her, så har jeg gået efter det mål siden da, i nok 2 år nu så. Det er nok, at vi som et hold at tage medaljer med hjem til Danmark igen, men personligt nok, at jeg kan selv komme hjem og være stolt af, at jeg har præsteret så godt jeg kan. Til træning træner jeg på de samme ting, men det er nok mere det mentale, jeg arbejder på, og sådan forberede mig på tanken om, at jeg skal være væk så længe og spille med en masse andre konkurrenter i så mange dage. Hvis jeg skulle give godt råd, vil det nok være at tage ud til alle de stævner, du kan, og så vise, at du elsker sporten, og at bare præstere så godt du kan, så de kan se, at du gider sporten, og at du er klar på at udvikle dig og vise, hvad du kan.